Se, hvor dygtig den er til at sidde stille. Synes du ikke? Jeg tror, den skal være lidt strammere. Sådan, ja. Jeg kan ikke få den helt på. Kan du ikke få den i det hul der? Nej. Så skal den ind den der også. Den der. Nå, hvor er du sød. Prøv at se, den holder dig i hånden. Prøv at se, den holder dig i hånden. Hvad? Hold den der i hånden. Er den ikke bare flot med sådan en lyserød en? Så skal du jo have den med ud igen. Så kan han få sådan en sort en på. Når jeg går rundt herinde nu. Ja, så skal du... Kan du ikke få den strammet der? Hov, du skal sidde stille, skal du? Buster. Eller hvad du nu hedder. Hvad skal den hedde? Det ved jeg ikke. Ja, og så skal den ind i den der, ikke? Den der først. Den der. Så går den sort der. Stærk efterhånden, hva'? Prøv lige at se, hvordan de render rundt. Den prøver at gå derind. Ja. Så tager du den anden med. Ja. Lad os se, hvad det her er for en. Det må vi lige have kigget på. Jamen, Den her, den er ikke så stor, som de andre de er. Den er en lille smule mindre. Nej, nu kom den. Hold lige vent. Vi skal lige have den, så den ikke bliver kvalt i den. Den skal lige drejes, den der. Den her, den skal lige drejes lidt. Du ikke træder på den. Den er lidt tykkere, den der, hva'? Ja. Ja, det kan da en bøvl at få dem på. Nej, det skal være lidt mere stramt, tror jeg. Godt nok er den tyk, men... Der er 6. Der er 7 hundevalpe i alt. Var der ikke 7 af de her? Jo, men det var fordi, at der var nogen af dem, jeg havde fået på, men det var for bøvl selv at gøre det. Så hundevalpe skal man nemt passe på. Fordi det må man ikke sådan, det er ikke ligesom en kattekilling, der bare lige hopper der. Har du fået den der ring i der? Den der. Den er godt nok tung. Ja, den er tung, den der. Den har nok spist meget. Tror du ikke det? Ja, det tror jeg også, den har.